Hej sammen og velkommen til den her video. I dag der skal vi lege med den her. Og hvad er det, Nicolaj? Det er bare en helt almindelig kop. Ja, det er det. Men der er sikkert mange, der kender den derude. Det er en flaskekop, eller hvad man kan kalde den. Det er en kop, der er meget svær at vælte, og den er beregnet til, at man kan have den siden af computeren. Hvis der er nogen, der er bange for, nu tabte jeg, og nu så rører der vand på computeren. Men det er simpelthen den er beregnet til, og den skal vi kigge lidt på i dag. Som I kan se er den jo enkel at løfte og svært at vælte. Og det er simpelthen fascinerende, men den er bare fantastisk, altså jo. Og den kan sidde på alle borde, som er lige og flade. Der skal ikke ret meget til, før den ikke kan sidde fast. Jeg ved sgu ikke hvorfor, eller det ved jeg jo godt hvorfor. Men den er sgu fascinerende, og den er sgu også svær at vælte, altså. Men altså, helt ærligt. Og hvor meget vand kan du være i? Ja. Ej. Jeg har saftet vand i, og det har jeg glemt at hælde ud. Ej, den lugter nu. Det er lige være modig. Godt så. Og så er der jo... Ja, okay. Nu skal jeg lige have dummet på. Så er der den her lille ting der. Så du kan drikke af den jo selvfølgelig. Så man ikke skal så åbne låget og piste med den og... Ja. Og den kan faktisk også sidde på vægge. Ja, det kan I lige se, og det kommer her. Og nu har jeg jo selvfølgelig stillet mig helt herovre, jeg ved ikke, hvor langt der er. Det er lige meget. Men prøv at se her. Altså. Det er lidt... Okay, det kunne den så ikke. Den kan godt sidde på væggen. Men lad være dask til den. Det er dumt. Det falder den sgu ned. Så det er jo en fed kop. Ja, den er jo... Så nu skal jeg lige zoome ud igen. Ja. Det er jo en fed kop, og den er jo mega smart. Altså, at den ikke vælter, det er jo fantastisk. Og det er jo godt opfundet. Og jeg ved egentlig, man kan købe den... nu skal jeg finde. Man kan købe den i Fakta og Brugsen og alle dem. Jeg købte den til 30 kroner. Hvis jeg køber den på nettet, tror jeg, den koster 50-100 kroner. Omkring det her. Men jeg fandt den i Fakta. Og det var sgu bare for sjov, at jeg købte den, altså. Fordi den er så smart. Så det var faktisk bare lidt derfor, jeg købte den. Men hvis I gerne vil have den til Fakta eller Brugsen, så kan det være, at I heldige, I kan få den. Godt, der I køber den. Jeg ved ikke, om der kommer et link ned til, hvor man kan købe den. Det gør der måske. Men ellers tror jeg, at de er dyre der. Så det var tusind tak, fordi I så med i den her video. Og husk at like og abonnere, så bliver jeg glad. Og så må I have det godt indtil videre. Vi ses.